Hej, jeg vil lære dig, hvordan du fisker i RuneScape. Ja. Du skal bruge dit net, din tændstikkerboks og din økse. Så kan du se, hvor jeg er. Der skal du starte. Kan du kende det? Bemærk op på kortet, der kan du også se, hvor du er henne i verdenen, i RuneScape-verdenen. Ja, nu har du fundet det. Så går jeg heroppe af. Til ham der, til dem her, de her personer her. Ja, så går jeg videre. Videre her, imellem de to huse. Ja, nej, det er en væg og så et hus. Ja. Så går jeg op langs den her sti, som man kan se på kortet. Man kan se, at mit fisk er level 1, og mit kokken level er også 1. Se, ham der, han er farlig. Han er farlig. Se, det er sådan, ham skal man passe på. Se. 3, der skadede han lige 3. Og 1. Og så skadede han lidt der igen, ja. Så ham skal man lige passe lidt på. Men så er det jo så, at man kan gå dernede i indstillinger og trykke på den knap, der gør, man løber. Og så kan man løbe fra ham på den måde. Så nu er jeg så ved at være her. Jeg løber herned til vandet. Og der er der sådan noget knidre der. Det går man så ned til. Og så trykker man på det knidre, eller hvad det er. Det er sådan, det skal forestille, at der er fisk i vandet. Så trykker man så på det. Og så begynder ens mand så at fiske. Så skal man bare vente lidt tid, til der kommer nogle fisk. Se, der blev der kastet magi på mig. Så skal man skynde sig at flygte. Altså, det er ikke specielt farligt. Men man kan godt lide, det kan godt være en lille smule farligt. Man skal lige være vågen. Så går jeg så hen og fisker igen. Pas på, du kommer til at trykke på træet. Og så kan vi give os til at vente igen. Desto højere du kommer op i level, desto hurtigere går det med at fange fisk. Og hvis du også kommer højere op, så kan du også fange dem hurtigere. Se, der fik jeg en fisk. Du skal lige vente til man får en. Og det fik nogle XP, hvis man kan se det. Okay, så har jeg fået min nummer 2 fisk. Så gider jeg ikke lige at fange flere lige nu. Men når man fanger det, når man vil øve, så skal man fange hele rygsækken fuld. Så går jeg hen til det her træ herover. Så nu jeg skal bruge min økse. Så hakker jeg så det her træ ned. Hakke, hakke, hakke. Så fik jeg noget træ i min rygsæk. Så trykker jeg på det her, så tændstikken æsken. Og så skal man så til at lave ild. Så fik jeg lavet et bål. Så trykker jeg på fisken, og så på ilden. Se. Og så igen. Den her, den blev sort. Den kan jeg slet ikke bruge til noget. Så trykker jeg der på drop.
Men den her over, den kan jeg så bruge til meget. Den kan jeg spise. Så lægger du mærke til, at livet det voksede fra 4 til 8, fordi at jeg spiste den. Og så skal man se. Jeg håber, I lærte noget. Godt, så nu kan I fiske. Farvel!